jeg sidder sammen med Bianca, og der er lidt mørkt. Og så ja, Bianca, hvad skal vi i dag? Hvad skal vi? Vi skal i den gamle by i Aarhus. Glæder du dig? Det bliver rigtig sjovt, men jeg tror altså ikke, vi må filme. Du taler alt for meget. Jamen, så kan er du ved at være ked af? Er du ved at være overtræt igen? Nej. Det bliver aldrig. Nej, jeg skal finde strømstik. Der er ikke så meget strøm. What's up, Freja? Vi venter på bussen. Jeg ser mig i øjnene. Og så skal vi til Aarhus. Og B'erne skal til Aqua. Jeg ved ikke, om vi kan filme derovre. Nej. Men I kommer nok til at se, hvor grimme vi er. Vi sidder i bussen lige nu. Og vi skal til den gamle by Aarhus. Sæt mit hår op, for det skal man. Hej Ida. Hej. Må jeg komme med, baby? Hej, nu er vi på vej hen til Limmerberg, som var helt på B'erne. Så nu sidder vi så bare på toget, og vi slapper bare af for alle dem her. Hvad så? NB, du skylder en masse slik. Gå. Jeg skal skylder en masse slik. Skal jeg slik? Jeg skulle også med dig, men gå. Jamen, jeg skal slik. Jeg skal slik. Jamen, okay, men NB Sofia, jeg har lovet dem. Ja, så jeg skal ikke tage ind på værelset. Det er det senere. Hvornår? Vi kommer ind tilbage om 10 år. Så kom tilbage om 10 år. Hvor vil det så? Jeg finder. Eller måske lidt senere. Okay, så jeg fortæller jer, hvordan min dag har været imens. Her er jeg så meget på tjek. Så giv mig mit kamera. Det er Viola, der bliver sur. Ej, hele tiden Violas ting. Bianca lægger min make-up. Det er chill. Altså, Laura, jeg siger, hvad der skal ske. Okay, lige om lidt skal Mads og så gå så hjem, komme ind, og så skal de lægge make-up. De skal ikke komme herind, de skal bare banke på. Ja, det var... Jeg sagde, at de bare skulle komme herind. Ja, hej. Jeg har fået lagt make-up nu, og jeg kan ikke få det af. Den her godnat, Viola. Anna, godnat. Godnat.